Er det i Varde? To skide godt. Helt over i modsatte kant. Går her ved Højdesø helt alene. Dejlig stærk fisk. På enhåndsen. Lige se om vi kan få den lidt heroppe af. Går i hvert fald tungt. Sæt mig stærkt.
vise lidt. Træthedstegn måske. Fine blanke laks. Prøv at se, om vi ikke kan få den her ned. Jeg var ikke lige helt klar endnu. Hold den nu. Den er stærk.